Fuck, det er ordentligt tidligt, det her. Så det, der kommer til at ske i dag, ikke også? Da du kommer kun til at se ryggen af mig på den her tur. Jeg hører dig. Bro, når vi kommer til at løbe her, ikke også? Vi løber ud her, ned. Vi kommer tilbage til, Istergade, og vi kommer ned her, men du kommer kun til at se ryggen af mig. Helt sikkert, du. Helt sikkert, det vil jeg godt sige. Du kommer til at være færdig. Så lige om lidt, når vi starter, vi kommer her, så er vi varme. Og så løber vi bare. Sidste stykke her, vi sprinter. Okay? Fint nok. Det er jeg med på, udover den sidste del med, at jeg selv ryg. Bro, du er færdig. Sæt lige den der sang på, bro. Snedsleden ind i centrum, smidt for loven. Penge mellem hænder, det blessings for oven. Jeg havde mix i min bar, I don't do that no more. Sæt bare noget resting, tænk over i går. Ved ikke hvem der med mig, det skulle ikke kunne siges længere. Boldspiller, når jeg bevæger mig ud i nye felter. Lav minus på den, og det bliver en selvhenter. Fuck op mening. Bror! Hvad laver vi? Kom forbi outdoor senere. Helt sikkert. Sæt bare noget resting, tænk over i går. Ved ikke hvem der med mig, det skulle ikke kunne siges længere. Boldspiller, når jeg bevæger mig ud i nye felter. Fuck, man. Close? Men jeg havde dig. Helt sikkert, du. Du var tæt Jeg havde dig. Nej, jeg havde den her. Hvad snakker du om? Bro, Fuck. jeg var først. Men godt arbejde. Godt forsøg. Shit. It was good, man. Hej. Godt at se dig. Ja, tak. Jeg lige meget godt at se jer sammen. Ja, men du ved, jeg havde ham her. Hvad skal der ske? Ja, men obviously, vi skal til outdoor office senere. Food, vibes, block party. Kommer alle? Jeg tænker, alle kommer, men jeg tænker... Der kommer også en DJ. Ja. Hvem mere? Hvad skal der med? Så Kokot Block Party, der er t-shirt. Vi laver t-shirt. Kom, design en t-shirt. It's gonna be Der er lit. også et fodboldgame. Yeah, five a side. Okay. Skal I spille? Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi har løbet nok. Kom med. Tell a friend to tell a friend. At det kommer. Will do. Ja, Men okay. vi bliver nødt til at boppe hjem ind i hvert fald. Alright. Vi er hjemme i badre. See you guys. Godt at se jer. Vi ses senere. Hey. Olli, lad os gå. Jo, bror, hvad så? Yo, what it do, baby? Shit, ikke så meget. Du ved, vi er herude. Lige får nogle pull-ups ind inden eventet. Hvad så, hvor er du hen? Nå, bro, jeg er lige i gang med skønhedsbehandling, jo. Shit. Lukker klippet af tid på, bror. Du ved allerede, der er nogen, der skal se godt ud, forstår du? Jeg ved ikke, om det er noget, du kan relatere til. Hvornår skal vi i gang med den der retwist? Nej, fuck dig. Jo, voldeligt sagt. Jeg svær, jeg tror ikke også, I er alt for nuttet, mand. Jeg svær. Men forresten, det der vedmål, er det stadig på banen egentlig, eller hvad? Shit, bror. Du ved allerede, hvem jeg har, mand. Jeg tror, at Joes team tager den i dag. Altså, jeg tror, når jeg siger op media hele vejen, forstår du? Og lige så snart de vinder, så ved du allerede, at dine penge de kommer til at se meget bedre ud i min lomme, bror. Wow. Vent til det sker, bror. Så skal vi nok se, hvem der snakker til sidst, ne? Ja, vi ser på det senere, hvis der er. Ja, det gør vi, bror. Det gør vi. Jo, vi sidder her på en lørdag aften. En lørdag aften. Solskinsdag. Dejligt event. Stablet af Outdoor Office, som har fået alle menneskerne herude på
gader og stræder. Jeg vil mene, de har gjort et rigtig godt job. Man prøv at se, hvor mange mennesker der er, men det er jo en community, der er blevet samlet i dag. Og vi skal til at se finalekampen nu, og vi har nogle fantastiske spillere på banen. Helt fantastiske spillere. Drenge, til dem, der ikke ved, hvem vi er, hvem er vi? Jamen, Det er jo fjesten på jeres bike. drengene, Amin herude, og Eli central midt, og Sean Lykke på højre bakke. Som vi er inde og lege lidt Carsten Bauer og Per Primand i dag. Ja, lige præcis. Så finalekampen starter. Og jeg glæder mig til at se de her to hold. Der er nogle legender, To tekniske hold, vi har med at gøre. Det, altså, man har jo spillet meget mod mange af dem og sådan noget, ikke? Det kan man sige. Hvem er jeres favorithold? Har I nogen, I holder med? Nej, men jeg er faktisk i dag. Jeg har en spiller, vi skal holde øje med, som jeg har sagt til jer. Det er målmand. Ja. Virkelig en spiller, vi skal holde øje på. Kurdiske Arda Güler der, ikke? Ja, præcis. Bare uden hår, ikke? Vi har fået keeperen tilbage på mål. Vi kan se, det er det, der fungerer. Det er en god bold. Godt spillet. Oj! Jeg sagde det. Man of the match. Det er min spiller, det der. Nå, dreng, vi har fundet en vinder. Og han er også skadet. Vi har fundet en vinder. Pink. Kampen færdig. Ja, kampen er færdig, dreng. Vi har fundet en vinder. Vi har en vinder. Pink hold valgt. Pink hold vinder det hele. Stort tillykke. Ja, lad os gøre det, mand. Altså bror, jeg gider ikke at være typen, der siger, hvad sagde jeg ikke, men hvad sagde jeg? Så er det ikke bare sådan noget, er det ikke bare det, vi siger? Og så siger vi bare, kom. Du ved, bare smæk mig Skype, ikke bror? Ja, det var fair, bro. Ærligt, jeg ved ikke, hvad der skete til sidst her. Jeg ved ikke, hvad fuck der skete til sidst. Come on. Du fik den, bror. Du fik den. Du ved det selv. Happy, du har din penge nu. My guy. Kom, lad os gå til de andre. Du ved det. Se, hvem man har her. Hvem har vi her? Hvad sker der, bror? Er du gået under jorden, eller hvad, bror? It's the man who was missing out. Jeg går hjemme og sove, mand. Mr. Missing Out, bror. Hvad? Er det der outdoor venstre gang? Nej, bror, men der har været der. Rubin har været der, bror. Du skal have været der for lang tid siden, bror. Der var styr på det. Bror, der var peak hour, bror. Der var det hele. Der var intro. Der var god cooking. Så du, mostrene var der. De lavede god mad. Der var også lidt andet, vi også lige kunne kigge på. Og så ja, til sidst, jeg ved ikke, også ham der var med på UK. Ham der Spex. Ham der YouTuberen der. Jeg synes ikke, jeg ser jeg ud at løbe. Hvad? Bror, hvad skal jeg sige til ham, bror? Du ved også, vi er der, bror. Men også i offside. Fang os i morgen, bror. Forhåbentlig næste gang. Skal du følge mig, bror? Så ved du i hvert fald, hvor tingene sker, ikke? Better not miss out. Outdoor office, bror. Be there. Be there og be square. Kan du følge mig? Det er sygt, bror. Det er sygt, bror. Crazy to miss out.